100, pull over here. Nå, så han. Lav lige noget god udstilling her. God stærke skud. Det er noget godt arbejde. Arbejde godt med den. Godt stærke skud. Skyd den, der står der. F, X, stærk. Godt arbejde. Nu er det bare den næste. Samme gode energi. Samme gode power. Ja. Samme gode arbejde. Tak. X. Godt arbejde. Kører du bare den næste. Samme gode energi. Kunne du få en thread? Samme gode arbejde. Samme gode arbejde. Bedst sådan her, Marshall. Arbejde godt med den. X. Stærk sammen. Er der ikke helt, men jeg kan redde den nu. En gang til. Det begynder at blive bedre og bedre. Det er lidt irriterende. Gør du bare bane 41, ikke? Gør du bare dine ting. Godt stærkt skud, så. Arbejde godt med den. Du mærker den. Tak. Den er lige kørt, det er kørt for det. Top gik den op, vi kørte dig. Du var lige helt skarp på den næste. Godt stærkt arbejde. Godt stærkt skud. Arbejde godt med det. Så kan du bygge dig, der er det ved med at arbejde med det. Udmærket. Nok, så tager bare næste. Så kører du bare din gode rytme. Godt stærk skud. Det er lige sådan her, Sean. Det er ret tørt. Du lufter lidt. Kunne du få lov at arbejde lidt mere med den? Sean, det er sådan her. Kører du bare på. Arbejde godt med den. Stærk, så. Rigtig stærk. Yes. Muito bueno. Du gør bare, hvad du vil, altså. Ja. Nå, så kører vi lige. Godt hook her. Godt stærk skud. Arbejde godt med den. Bare blive ved med at arbejde med den. Det er fint nok, så. Afslutter den bare, så går du videre til næste. Og så er du bare helt skarp på det næste. Godt stærk skud. Og mærk på, at du finder, den trykker meget. Hænger ned ad banen, der trykker den også en del. Arbejde godt med den. Godt stærk skud. Du er ved med at arbejde med den. Bedre. Bedre til højre. Det må vise med kontrol. Endelig går til venstre. Vinden den trykker. Kører du
bare næsten, når du er klar. Det er godt stærkt skud. Arbejde godt med det. Sådan her, Marshall. Der er rigelig tid, der skal nok komme guld. Ja, det er sådan. Godt stærkt skud. Du er fint med at arbejde med det. Kører du bare dine ting? Sol aşağıda, çok iyi. Godt stærkt skud. İki cönü. Vi har tid til at arbejde godt med den. Sol devam et. Vi ved med at arbejde med den. Det er okay. Vi sidder til højre. Bare tag det stille og roligt. Så luften ned i maven, så tager du bare den næste hug. Godt stærkt skud. Arbejde rigtig godt med den. Arbejde godt med den. Godt stærkt skud. Fint nok. Her er den anden side. Okay. Kører du bare en mere? Bare nøj til den, Sara. Godt skud. Godt stærkt skud. Fint nok. Lad det bare blæse, når der er et hul. Så afvikler du bare. Ved med at arbejde godt med. Ved med at arbejde med. Serie. Tenemos empate en el arco récord masculino en la paca número 9 y 10 a 4 puntos de cero. Al igual que en el récord femenino en la paca número 23 y 24. Hola, guys. Så tager du luft ned i maven, så tager du bare et hug ad gangen. Du kører bare din rytme. Du kører bare din boost-hug. Det er du godt stærkt skud. Bare blive ved med at arbejde med den. Godt stærkt skud. Ved med at køre på. Godt stærkt skud. Du mærker det så. Kører du bare næste. Hold dig shut up. Rigtig god power. Det var noget god boskydning. 86 sange, ja. Arbejde rigtig godt med den. Sådan, du ser det. Sådan, du ser det. Ved med at arbejde med den. Fint nok. Så tager du bare en mere. Kører du bare dine ting. Kører bare dine ting. Arbejde godt med den, Sara. Stefan Hansen de Dinamarca en el arco compuesto femenino en la paca número 42 Son Yu-Soo de República de Corea en la paca número 40 Yesim Bostan de Turquía en el arco recurvo femenino en la paca número 42.